Tror du ikke, at vi skulle lade mig putte dem i dag? Hvad i alverden mener du med det, så? Jeg mener bare, at det er vigtigt, at deres far, det maskuline element, altså manden, er synlig i det daglige. Ja, du er nu heller ikke ligefrem usynlig, Tom. Jeg ser ikke, at du har taget på, så spørger mig. Vivi Pien, hvad verden mener du med det? Nej, men Tom, du er altså simpelthen så dominerende, og alle og enhver ved, at moren er det vigtigste holdepunkt for små børn. Nå, hvem siger det? Faren er da lige så vigtig. Ja, det kan jeg altså godt sige det, Tom. Hvis bybberne kunne tale, så ville de sige, så ville de sige, hvor er det dejligt, er den bedste og skønneste i verden, og mor, vi elsker vores mor. Ja. Tom. Vivi. Jeg var ofte mere, hvor man kommer med første mål som en ro. Hvis jeg tænker og hvile mig, så bliver hun bare Hvad jeg stå på hænder og skov? det var sjovt. Ja, det synes hun er sjovt. Men det svejer som en artificielsfars. Jeg ordner alt. Det er ikke bare noget, hun tror. Hun synes, hendes mor er en supermor. Skidt og dikke. Jeg synes, det kage og sige, som tipper skræk. Jeg synes, sådan en rose på sin slot, så siger han flot. En gang det er mor. Jeg går så det kæmmer, så siger mig, men så er jeg sted. Han går til sin selv og forår. Som han vil, jeg ordner. Det er ikke kan. Han synes, at hans formen er supermand. Nu tyder du på træt. Du vil gerne tage ned og sige godnat. Endelig pludselig får du kan godnat. Jeg åbner alt. Det er ikke bare noget, hun tror. Hun synes, hendes mor er en supermand. Vil jeg ordne alt. Det er ikke noget, jeg ikke kan. Han synes, at hans former er en supermor. Mor. Men, mor. Skal du